Hej og velkommen til. Jeg hedder Thomas Kortgaard og er uddannet fysioterapeut og er i gang med at videreuddanne mig som osteopat. Jeg vil rigtig gerne igennem en lang række serier fortælle mere om træningsfysiologi og hvordan man kan optimere sin træning. Jeg har selv været udøver af sporten igennem en årrække, og jeg ved på egen krop, hvordan den rigtige øvelse kan betyde meget for en. Som osteopat så er vores vinkel meget helhedsorienteret, og derfor er vi meget interesserede i at finde netop årsagen til, hvorfor du skulle lide af en eventuel sportsskade. Derfor kan en kombination af de rigtige øvelser i fysioterapien være en god kombination sammen med osteopaten til at kunne netop kurere og optimere din træning. Så hvis du rigtig gerne vil vide mere om, hvordan du kan optimere din rigtig god indsats i træningssalen, så følg med her på kanalen. Tak fordi du så med.